pande ned, og så skub ind under, ind under, vi skal have den anden vej. Ja, netop. Sådan kan man også gøre. Den er også okay. Den får vi også i kampen. Det er selvfølgelig også fordi, du, men også nu kan jeg jo også fordi, du, altså jeg kan jo godt forstå mange de ting, du har foretaget, og kan jeg bedre forstå tingene, de, at jeg var så målløs, da jeg så det første gang ude i kampen, ikke? Og de har tænkt, at det der, det kan sgu ikke passe, det er første gang, jeg har tænkt, at det er med så stort talent. Jeg har set det igen. Altså, vi har Markus her for 2 år siden, da han startede, ikke? Der var vi også meget benovet. Men han har den fordel, at han er så lille. Så er det næsten lige meget, skulle jeg til at sige, hvordan han står i båden, så vil den ikke vente, skulle jeg til at sige. Det er ligesom, man kan sætte de, altså de der små unger, kan man jo også bare sætte ned i en turkajakke, ikke, man? Og så kan man skubbe til den, ikke? Og så, så lige meget hvad der sker, så vil de bare sidde deroppe og gynge lidt, ikke? I stedet for at du brænder, så styrer vi os ud af det. Ja, der var jeg også meget lykkelig. Ja, tak for det. Nu skal vi ind på panden. Nu skal du trykke på panden vej. Og så brænder du. Du skal høre, hvad jeg siger. Du skal gøre, hvad jeg siger, ikke? Hvorfor er I teenager altid sådan lidt? Det er fordi, jeg ved, jeg kan, jeg ved bedre. Hvorfor jeg siger, at det er kun fordi, at jo, hvis jeg prøver at styre, så er det des mere færre for dig, hvordan paden går i vandet. Ja. Og nu skal du lægge trykket lidt mere mod sig. Nu skal jeg trykke på den anden side af paden. Kom nu ned, og så trykker du ikke den vej, men den anden vej. Ja, nej, det skal jeg. Du kan stadigvæk redde. Men du skal stadig flytte din pade den vej i stedet. Det er svært. Ikke hvis man slår hjernen til. Hvad direkte jo. Og så prøv at trykke den anden vej. Nej. Prøv nu at se. Når du nu går ned og tager taget, ikke? Yeah. Normalt, så gør vi sådan her, ikke? Ja. Yeah. Nå, nu vil jeg jo så have kænet den anden vej. Det kan jeg trykke sådan her. Ah. Og du kan da selv mærke, hvor lidt jeg tager i vandet, hvor meget du... Så det er også derfor, jeg siger til dig, du skal lade være med at bruge så kraftigt tag, for det er derfor, du får sådan nogle kraftige udsving. Og jeg vil meget gerne, ja, skal vi være med, vi skal sgu nok.